helt enkelt kompliceret. Det er det, det selv siger. Helt enkelt og enormt kompliceret. Jeg tror, at jeg er sådan en teknikfreak, så jeg er gået over til 3D-printning. Det gør ganske lidt ved rummet i øvrigt. Så det eneste, jeg bidrager med, Henning, det er jo fodpanelet. Og så er det, der ser dig omkring igen. Hans verden er ikke større end den lille firkant her. Nej. Så standser du op, så kommer det til dig igen. Det er bare genialt. Købe musegift! Hele teatret er forrygt. Altså teatermennesker, forrygte mennesker. Teaterverdenen, en forrygt verden.